Yes, vi præsenterer 24. sang i Iliaden, og vi finder nogle temaer. Den første vigtige tema, vi har fundet, det er nok Gud-menneske forhold. Og det er den mest sådan, central tema i Iliaden. Og den her forhold, den går begge veje, hvor mennesker, de har en tro på gudernes magt over den. Og det kan vi se i skæbnetroen, hvor de tror på, at Zeus, han har to sønner, en med lykke og den anden med ulykke. Og hver gang en menneske bliver født, så vælger han noget af lykken og en del af ulykke. Og det styrer så, hvor glad eller hvor ulykkelig en menneske bliver i sit liv. Og herved så kan vi se, at menneskets liv er indirekte og direkte styret af guderne. De har komplet magt over den. En eksempel af direkte magt, det kunne nok være den her ønske, hvor guderne de beder Achilles om at lægge sin red og til side. Vi kan se, at der sker en splid i Olympen mellem guderne. Det kan vi se, at flertallet af guderne er mod Hera, Athen og Poseidon. Og grund til at Hera, Athene og Poseidon de ikke kan lide Paris, det er på grund af historien om gudæblet. Hvor Hera og Athene de kan ikke lide Paris på grund af den her historien om guldæblet, hvor han bestemt at give guldæblet til den skønneste gudinde. Og det blev så Afrodite, og derfor blev Hera og Athene sur på ham. Poseidon er også sur på Paris og Troja, og det er fordi han lavede en mur til den, og det blev han ikke betalt for, eller offret for, og derfor er han også med Hera og Athene mod trojanerne. Man kan se, at der er en sympati hos menneskerne med den her fænomen, der hedder do des, du giver for at jeg kan give, hvor mennesker de vælger at ofre til guderne, og derimod så får de hjælp eller beskyttelse fra guderne. Og Apollon blandt andet vælger at minde guderne om, at Hektor aldrig har glemt at ofre til alle de olympiske guder, og derfor skal de vælge at beskytte ham mod Achilles. Man kan blandt andet perspektivere den her gud-menneskelige forhold, og det kan vi se i den her udvikling, der sker med Achilles og hans vrede. I den første sang i Iliaden, så griber de ind, hvor Athene kommer til Achilles og stopper ham med at dræbe Agamemnon. Men når vi kommer til den 22. sang i Iliaden, så griber de ikke ind, og så vælger de at lade Achilles udløse sin vrede på Hektor. Vi ser igen den her do des fænomen, hvor Chryses og Apollon er vrede over Kajerne, og det er fordi Agamemnon, som har taget Chryses datter, og Chryses, som er Apollons bønpræst, beder Apollon om at hente sin datter tilbage og beskytte dem. Og derfor er det vrede over Agamemnon og Kajerne. Så ser vi også den her historie om Thetis og Zeus, hvor Thetis som en nymf har hjulpet Zeus på et tidspunkt, og så skal Zeus også beskytte Thetis. Ja, og et andet stort centralt tema i den her sang, det er især Achilles sorg, hvor det er, han savner Patroklos. Man hører om, hvordan han ligger efter Patroklos begravelse. Han ligger og sørger, og han græder. Og man hører også, efter han møder Priamos, så ligger han og sørger og græder over sin far Peleus. Fordi at Priamos han bliver virker som en slags faderskikkelse, men det kommer vi tilbage til senere. Priamos og resten af Troja, deres sorg kan man også godt se i den her sang.
hvor de sørger over Hector, hvor det er Priamos, han kommer tilbage med livet af Hector, hvor der man hører eller hele den her klagesang over Hectors lig. Og det er man hører især om Andromache, Hekabe og Helene, der klager over Hectors lig. Og de er bare fyldt af sorg. Sorgen for Priamos over at han ikke må få Hectors lig, den er så stærk, at han simpelthen vandrer sig selv på flere forskellige måder. For eksempel ved at han kaster sig for Achilles fødder. Han kaster sig for morderen af han kaster sig for fødderne af den person, der har dræbt hans egen søn. Og det viser, at det er et tydeligt eksempel på, hvordan han for eksempel vandrer sig selv, og hvordan at den her sorg, den gør, at han er ligeglad med sin ære, men han bare vil have livet med Hector tilbage igen. Den her sorg, hvor stærk den her sorg er, den ser man også, hvor Priamos han ligger hovedet i noget møg. Han ligger og tør møg ud i ansigtet på sig selv af ren og skær sorg. Og så Achilles vrede, for at få noget vrede ind i det, synes vi også er meget essentielt, fordi Achilles han er meget vred i starten af den her sang. Han slæber Hector rundt bag vognen, og den her vrede, den ligger i Achilles gennem hele sangen, især hvor der er Priamos, han kommer, men hans mor Thetis har bedt ham om at give livet af Hector tilbage på Zeus' befaling. Og man kan se her et citat fra 24. sang, hvor der er, at Achilles snakker til Priamos. Derfor tier ikke mere mit plagede sind for at undgå, at jeg trods alt skal forsømme at lade dig slippe fra huset, trods dine ydmyge bønner og misagte Zeus' befaling. Dette var hans truende ord. Det her med de truende ord, og at han kommer med han kommer med en trussel, hvor der man kan se hans vrede her i. Men det er Zeus' befaling, der holder ham tilbage. Men det ender så med, at Zeus' vrede forløses. Achilles' vrede forløses. Og han ser sin far i Priamos. Men det her med, hvordan den her vrede forløses, det kommer vi til lidt senere. I forhold til sorgen, så det er især fremherskende i 22. og 24. sang, hvor i 22. sang, der har vi også Achilles, der sover over Patroklos, og vi har Troja, og især Priamos og Hekabe og Andromache, der sørger over Hektors død efter tvekampen med Achilles, og den måde hans liv bliver misrygtet på fuldstændig. Vreden, og specielt Achilles' vrede, er jo det helt centrale tema i den her bog, den her fortælling, som vi også ser allerede fra første sang, hvor der står syng og skud inde om vreden, der greb Peliden Achilles, som ligesom introducerede det centrale tema. Men det er ret interessant at se, hvordan Achilles' vrede ændrer sig, hvor den i første sang kommer fra striden med Agamemnon, som i høj grad handler om ære og ry, kleos og time, med græske termer, hvor Achilles er sur over, at Agamemnon vil stjæle hans krigsbytte fra ham, og på den måde stjæle noget, der retmæssigt er hans, mens Agamemnon er vred over, at Achilles stiller sig op mod ham, fordi Agamemnon er jo kongen, og det vandrer ham, at der er en der er lavere stillet end ham, der tør stille sig op mod ham. Og i 22. sang, der kommer vreden ud af sorg, ikke af vandrer, fordi Achilles mister Patroklos, som er hans meget gode ven. Og i 22. sang, der får vreden som sagt også frit løb, fordi guderne ikke indblander sig, hvormed Achilles, han får lov til at dræbe så meget, som han har lyst til. I forhold til hele epos-genren, så kan man også, det spiller meget godt sammen med Achilles' vrede. Han starter med at være vred i første sang, og i 24. sang, der er han ikke vred længere, så det bliver ligesom en rekomposition
og en naturlig afslutning for det her digt, at hans vrede forløses. Og den måde hans vrede forløses på, det er i hans samtale med Priamos, hvor han ligesom, man ser i 22. sang, hvordan han får dræbt Hektor og får vundet sin hæder og sin ære, men hans vrede er der stadig. Han kan slet ikke få nok. Han slipper Hektor rundt og vandærer misrygter hans lig, men han kan ikke, altså den her vrede går ikke væk. Og det er først i samtalen med Priamos, hvor Achilleus ligesom får lov til at falde ned, fordi Priamos minder ham som sagt om sin egen far, der sidder derhjemme og har mistet sin egen søn. På den måde bliver Achilleus formidlet. Og det er som om han næsten kommer til at tænke over, om det har været det hele værd. Altså har det været det hele værd at vinde den her hæder, vinde den her ære, når jeg har måttet forlade min far derhjemme uden stærke arvinger, og har mistet min bedste ven Patroklos. Og han kommer lidt i tvivl, hvilket også er interessant i forhold til netop epos-genren, som jo er et heltedigt med Achilleus som helten, men at det ikke er et heltedigt på den måde, at det er en forherligelse af krig og hæder og ære, men er en meget mere nuanceret historie end det, som også handler om sorgen ved at gå i krig og det forfærdelige ved at gå i krig. Og det er det, Achilleus indser her til sidst. Renkompositionen er det første af de meget karakteristiske træk, der er ved epos-genren. Vi har også fundet nogle af de andre. Ja, vi har selvfølgelig også kigget på andre oralpoetiske træk i den 24. sang. Iliaden, det er en mundtlig overlevering, der er skrevet med hexameter, som er et klassisk versemål, man brugte i oldtiden. Derudover så bliver der også benyttet navnetillæg og patronymikon, som er et familienavn som kommer af faderen. Og ja, grund til det er at, eller det gode ved det er, at de er lavet sådan, at de kan indgå i hexameteret, så de er samme stavelser, og man kan bruge flere forskellige ord til den samme person. Nogle eksempler fra den 24. sang, det kunne være stormvindsfode, som lægger sig til Iris, eller liljearmet, som lægger sig til Hera, og så har vi også sølvbuskytte, som lægger sig til Apollon. Derudover har vi også kigget på smykkende adjektiver, som er med til ligesom at skabe et billede af, hvordan det foregår, hvad der sker. Nogle eksempler kunne være stridsvogns kæmpende, eller stramt om bæltede, eller fersken kvindede. Derudover så er der også for eksempel lignelser, som er med til at trække spændingen ud. Vi har et eksempel, hvor at Iris hun dykker ned efter Thetis, og så bliver hun sammenlignet med et citat, som vi har med her, som lyder: ligesom blyet går ned i dybet af havet mod bunden, fæstnet for enden af snøren til krogens oksehorns forfang, og bringer død og fordav til fisk med gråde i munde. Hun er altså sammenlignet med det her. Og de her lignelser gør meget samme som smykkende adjektiver. Det her er jo en mundtlig overlevering. Så du skal ligesom have, der hvor der sker noget spændende, der fyrer du lige en lignelse ind for at skabe nogle ekstra gode billeder ind i læserens hoved, så de synes det er ekstra spændende. Eller lytterens hoved, hvis nu mundtlig overlevering. Ja. Til sidst så har vi også gentagelse af scener. Et eksempel kunne være det første, der sker i 24. sang, som lyder: dermed var festen forbi, og de gik til hver deres egne hurtige skibe, og alle de andre tog sig et måltid og gav sig hen til sødelig søvn. Den her gentagelse foregår ikke direkte i teksten, men vi går ud fra, at efter fester, så er det sådan en mere generel ting, at man går til søvn bagefter. Så det er ikke fordi, det er en specifik ting, man lige gør efter den her fest, men mere en generel ting, man gør efter hver fest. Så tænker vi også, at muligvis kan Hektors begravelse også godt være en gentagelse, fordi at det er et ritual, en måde man ligesom begraver store personer i samfundet, når de dør. Det var den 24. sang. Ja. Iliaden.